Jeg hedder Jens Lunde. Jeg er lektor på Institut for Finansiering, og jeg er studiekoordinator for HD Finansiel Rådgivning. Altså, de HD-folk, der kommer ud, er jo nogen, som forbedrer resultaterne i de finansielle virksomheder, de kommer ind i. Og det gælder altså også rådgivningsresultaterne. Og det er ikke bare et spørgsmål om, at de skal sælge produkter. De skal også vejlede folk til at vælge de rigtige produkter, som passer til de pågældende. Jeg hedder Nanna Albert Borre. Jeg er 25 år gammel og sidder i dag i Danske Bank som personlig rådgiver. Jeg startede i banken for godt og vel 3,5 år siden, og deriblandt har jeg siddet som trainee. Min baggrund for at sidde i banken, det er, at jeg er uddannet finansøkonom i 2010. Sad derefter 1,5 år som trainee og blev da udnævnt privatrådgiver. Der sker en masse ting i Danske Bank for tiden, så der er også lidt opdeling af, hvad er det, man ønsker at sidde med. Så jeg har valgt at sidde som personlig rådgiver. Det vil sige, at det også er den mere komplekse rådgivning, som jeg støder på i min hverdag. Derfor er HD-andel i finansiel rådgivning nu det relevante næste skridt for mig i forhold til min videre karriere og min videre udvikling rent jobmæssigt. Jeg har overvejet at læse på Copenhagen Business School, fordi at jeg har hørt meget positivt om stedet. Det tiltaler mig, at stedet er kendt ude i den store hvide verden. Det ligger også bekvemt for mig i forhold til, at jeg også er bosat på Frederiksberg. Så det her med, at det skal fungere sammen med en 40-timers arbejdsuge, er også en del af overvejelsen, at det er nemt og bekvemt at komme hertil. Jeg har valgt at deltage for at få lidt mere indsigt i, hvad er egentlig en dagligdag, men hvad er en aften på CBS. Man hører lidt hister her igennem venner og bekendte, der læser her. Nogle på fuldtid igennem andre steder, og nogle på deltid. Så simpelthen for at få en indsigt i, hvad er det egentlig, man skal til de næste 2 år. Altså en HD Finansiel Rådgivning er rigtig god som uddannelse, når man sidder i en rådgivningsfunktion. Det er sådan, som man egentlig bør have en ordentlig uddannelse. Og hvis jeg skal rådgives af en bankansat eller forsikringsansat, eller hvem det nu er, så er der altså god grund til, at vedkommende kan noget.